Vi er i dag taget ud til Tjørnegårdsskolen her i Roskilde. Her er en gruppe børn i alderen 8-12 år samlet for at være med til madskole. Madskolen er et initiativ, der er startet af Landbrug og Fødevare, og i samarbejde med 4H og Rema 1000 kører der madskoler over hele landet. I år har der været ca. 160 madskoler, og ideen med disse madskoler er at lære børnene sund kost, og jeg tror, vi vil gå ind og se, hvad de har på programmet i dag. Hvad er ideen med madskolerne? Jamen, formålet med madskolerne, det er at lære børn og unge om sund kost og motion på en sjov og lærerig aktiverende måde. Hvem står bag madskolerne? Jamen, madskolerne er et samarbejde mellem Landbrug og Fødevare og 4H og Rema 1000. Nu er det jo sådan, at der er i år været cirka 160 madskoler rundt om i landet, og det er jo ganske meget. Hvad er det tilbud? Hvad byder I på i det her madskoleprojekt? Jamen, det er jo en uge i skolernes sommerferie, hvor børnene får lov at komme med på en madskole en hel uge fra mandag til fredag, hvor de så kommer i køkkenet og laver en masse mad, og så er de så også udenfor at lave forskellige aktiviteter. Legeaktiviteter, sådan fysisk aktivitet er også på programmet. Og så en af dagene på madskolen er børnene så også på ekskursion med de instruktører, der nu er her, hvor de er ude og se en fødevarevirksomhed eller et landbrug, se hvor råvarerne kommer fra. Kort og godt, fra jord til bord. Ja, det er det. Ja. De får en fornemmelse af. Hvem kan deltage i disse madskoler? Jamen, det er almindelige skolebørn, som har valgt at bruge en uge i deres sommerferie på at deltage, så de har frivilligt valgt det. Hvordan får I udbredt det her tilbud, for det er jo fantastisk? Ja, det har jo eksisteret i mange år, men jo er blevet større og større. Så det er jo, det er jo også fordi nogle børn, som har deltaget tidligere år, har valgt at deltage igen, og så på den måde er det jo også blevet populært. Er der nogle af børnene, der kommer igen år efter år? Ja, det er der helt sikkert. Det kan vi jo se, at der er flere. Der er mange, der har været begejstret for det, og så vælger man at komme igen. Det kan også være, søskende kommer, altså mindre søskende, som så kommer på madskolen. Det er jo et tilbud, de her madskoler er et tilbud for børn. I hvert fald den her type madskole er et tilbud for børn i alderen 8-12 år. Men altså det formål med disse her madskoler, det er jo altså, at de skal møde produkterne. Kan du fortælle lidt om, hvad er det så for produkter, I tager frem? Jo, altså der er jo udviklet nogle opskrifter, som børnene skal igennem her i løbet af ugen i køkkenet med de instruktører, der nu er der. Og der laver de jo simpelthen, kan man sige, nogle opskrifter, som de følger. Og det er jo almindelig, kan man sige, sund kost. Opskrifterne følger jo Fødevarestyrelsens anbefalinger for sund kost. Hvordan er børnene motiveret for sund kost? For når du siger sund kost, så er det jo noget med grøntsager og sådan noget. Hvordan er deres reaktioner over for det? Det er jo meget forskelligt. Altså, det er jo, nogen kan jo godt rynke lidt på næsen, men egentlig så viser det sig, at når man står og har lavet maden selv og har fingrene i det selv, jamen så oplever man det typisk lidt anderledes, når man står over for det. Og det gælder måske særligt nogle, synes jeg, oplevet nu de her fiskeretter. Der skal fx laves fiskefrikadeller en dag, og der skal laves noget citron-makrel-dip, som ikke alle børn tænker vil smage godt, men så viser det sig faktisk, at de godt kan lide det alligevel. Så de får også lov til at prøve at smage nogle nye ting. Hvordan har I organiseret det i køkkenet? Jamen, det er jo almindelige skolekøkkener, vi har fået lov at låne her på forskellige skoler. Og så er det jo organiseret i grupper, så børnene står ved de her køkkenstationer i grupper, og så laver de så de her opskrifter som sammen med de, eller så instruerer instruktørerne så i forhold til, at børnene kommer igennem opskrifterne. Er det sådan, at alle grupperne laver det samme? Ja, de fleste dage laver alle grupper samme opskrifter. Men om torsdagen er så et familiearrangement, hvor børnenes søskende og forældre inviteres ind om eftermiddagen. Sidst på eftermiddagen til at komme og smage noget af det her mad, som børnene har lavet i køkkenet. Og der skal laves en hel masse mad til de mange gæster, der kommer. Så der fordeles opskrifterne ud. Men ellers er det de samme opskrifter. Med hensyn til selve programmet, som vi kører i den her uge, er det ens for alle madskoler?
Ja, men der er mulighed for at justere lidt i det på den enkelte madskole. Altså, der er et færdigt program, man kan vælge at bruge, og der er et færdigt opskrift til, man kan vælge at bruge fuldstændig som det er, men man kan også lave om i det i forhold til at lave nogle andre lege med børnene, for eksempel nogle andre aktiviteter udenfor med børnene. Og så er det jo altid noget med også at se på, hvordan det går, og hvordan det skrider frem i forhold til, hvor meget man kan nå. Altså, børnegrupperne er jo også forskellige, så instruktørernes opgave er jo også at se, om børn har brug for en pause på forskellige tidspunkter. Så man ser det lidt andet, som det nu går frem. Er der nogen af børnene, der aldrig har prøvet at være med at lave mad? Altså, de fleste børn har jo nok prøvet med at være med forældrene i køkkenet på et eller andet tidspunkt, men det er jo meget forskellige udgangspunkter, børnene kommer med. Altså, nogen har meget køkkenerfaring, og nogen har slet ingen. Og grupperne sammensættes jo også i forhold til det. Og det er jo også meget forskelligt, hvad et 8-årigt barn kan i forhold til et 12-årigt barn. Så man forsøger at lave grupperne, så kan man sige, de kan komme igennem opskrifterne. Så nævnte du samarbejdet. Hvad går det samarbejde ud på? Nu er det jo Landbrug Fødevare, der ligesom har taget initiativ, og så samarbejde med 4H og Rema 1000. De samarbejdspartner, hvad er deres bidrag? Jamen, det er jo et forskelligt bidrag, kan man sige. 4H og Landbrug Fødevare, det er jo, de står jo ligesom for det organisatoriske af det, del af det, og det administrative del af det, og planlægningsmæssigt. Hvor Rema 1000 de sponsorerer fødevarer til madskolen og bidrager økonomisk til udvikling af madskolerne på landsplan. Og så er der 4H, der så jeg, der stod, at når de var med i madskolerne, så var de også medlem af 4H. Ja. Hvad kan 4H tilbyde? Jamen altså, det er rigtigt. De får automatisk et medlemskab i 4H. Og jamen, det er jo, de har jo lokale foreninger rundt i landet, som laver forskellige aktiviteter for børn og unge. Det kunne for eksempel være dyreskue, det kunne være havehold, kaninhop, forskellige ting, men også madklubber og madskoler. Så det er ligesom for at følge op på det her samarbejde omkring gode produkter. Mm-hmm. Ja. Jeg kunne også tænke mig at spørge, altså nu har I nogle instruktører. Hvem kan blive instruktører på disse hold? Jamen, på de fleste af vores madskoler, der er det jo frivillige instruktører. Altså, voksne mennesker, der frivilligt har valgt at bruge en uge deres sommerferie på at være instruktører for de her børn. Så det er jo rigtig flot, at vi så har mulighed for at oprette så mange. Og så har vi så i år et samarbejde med 10 pædagogiske assistentuddannelsesinstitutioner i Danmark, hvor det så er elever herfra, som så er ude som instruktører. Og det er jo fordi, vi har fundet ud af, at det er jo noget, kan man sige, alle får noget ud af. Eleverne, de lærer at bruge mad som pædagogisk redskab, og vi kan jo også se fra de tidligere år, men børnene er glade for det. Det er selvfølgelig også rigtig vigtigt, børn og forældre er glade for det. Men de mennesker, som så ønsker at være instruktører, har I ligesom... Hvad skal vi sige, giver I dem noget vejledning, noget instruktion, inden de skal i gang? Ja, de får mulighed for at komme på nogle informationsmøder, og de har noget, der er selvfølgelig et materiale klar til dem, som de også kan læse op på. Så der er ikke så meget bagtvivl, om man siger. Også de lege aktiviteter, der er med børnene, tager også udgangspunkt i det. Ja, fordi når vi nu siger sund kost, så jeg, at der var nogle af dem, der havde fået den der... Det lille nøglehulsmærke, I gør jo også noget ud af at fortælle dem om, hvad der er sundt og ikke sundt. Lige præcis. Det er jo Fødevarestyrelsens mærke, og de fleste af opskrifterne i det hæfte der, det er jo nøglehulsmærket. Så det er jo netop fordi, de man kan sige, tager udgangspunkt i de 10 kostråd. Ja. Lige med hensyn til de der ekskursioner, hvad er ideen med det? Jamen det er, som vi talte om det her med fra jord til bord, at børnene får en fornemmelse af, hvor fødevarene kommer fra. Mm. Det kunne være et landbrug, for eksempel, de var ude at se, hvor man er ude at se malkekvæg, eller det kunne være ude på markerne og se, hvor grøntsagerne kommer fra. Der er også en ting, der indgår, det er motion. Mm-hmm. Hvordan får I det ind? Jamen, der er dels nogle faste lege og nogle aktiviteter, som instruktørerne er ude og lave med børnene og sætte i gang. Men der er også noget sådan mere fri leg, nogle pauser, hvor instruktørerne så bare er ude sammen med børnene, hvor de får noget luft. Fordi en hel uge i køkkenet, det kan godt være lang tid for sådan et barn, oplever vi. Så det er vigtigt med pauser, det er vigtigt med et frirum, og det er selvfølgelig også vigtigt det her med den fysiske aktivitet, at børnene får rørt sig, og det er jo også en del af madskolen, kan man sige. Så der er afsat tid til det, en time hver dag, til at børnene kan få rørt sig.
Er der så nogen af eleverne, der kommer igen år efter år? Det er der. Vi ser, at flere kommer igen, også søskende. Måske og vi kan se, at både børn og forældre typisk er begejstrede for det. Børn har typisk prøvet at smage på nogle nye ting, noget de ikke har prøvet, og de har også prøvet at lave nogle nye ting i køkkenet. Altså stået med nogle ting selv. Der skal for eksempel skal der lave sådan en citron-makrel-dip opskrift, som man ikke har prøvet at lave før. Men så får man både lov til at lave det fra bunden af, og man får også lov til at smage det. Så det er jo rigtig fint. Nægter de så at smage, tror du, eller gør de det? Jeg tror, de gør det. Altså, ja, det er egentlig mit indtryk. Og det kan vi også se af de evalueringer, vi laver, at børnene har typisk smagt på nye ting, efter de har været på madskole. Så det er rigtig fint. Så nu børnene nu har været her, hvad tror du, de går ud og siger? Jeg tror, det er både det her med, at de har været med til at lave en masse ny mad, og de har fået nogle gode oplevelser på den måde. De har været ude og lave en lege og haft en sjov uge, men de har jo også typisk måske fået nogle nye venskaber og mødt nogle nye mennesker i deres sommerferie. Så det er jo, der er også en social del i det der med at være på madskole, som også er en stor del af det. Nu skal I så have den her afslutning, fest, Lillian. Ja. Hvad er forældrenes reaktion på det, at børnene har præsteret her? Jamen, vi ser typisk, at børnene er meget stolte ved at præsentere den mad, de nu har lavet selv i køkkenet. Og forældrenes reaktion er jo typisk positiv, synes jeg. De synes jo, det er dejligt også at se, hvad de har lavet. Ja, jeg vil gerne sige dig tak for det, du ville fortælle om madskolerne. Selv tak. Og så skal vi jo høre lidt om, hvad der foregår rundt i de forskellige bøger. Jennifer, du er instruktør her på madskolen i Roskilde. Hvordan har du fået den opgave? Du har fået lyst til at være med her? Jamen, jeg er faktisk blevet inspireret, fordi at, vi sad i skolen og fik at vide, at der var det her spændende projekt, som hed Madskolerne. Og det var vores lærer, som er sundhedsfag, som fortalte os, at der var det her projekt. Og hun havde faktisk arrangeret et møde med Mette. Så hun kom ud og fortalte omkring madskolerne, og vi synes, det lød rigtig spændende. Så vi sagde, ja, det ville vi gerne. Ja. Nu siger du, at det, er det sådan lidt i din uddannelse? Altså, det er et tilbud, der er i min uddannelse. Ja. Det er ikke en obligatorisk del, men jeg synes, det er et godt tiltag, og at alle skal komme ud og prøve det. Hvad går din opgave så ud på, når du er instruktør her? Jamen, for det første så er det jo at varetage de her opgaver omkring børnene i et køkken. Men det er også det sociale og få dannet nogle relationer og give børnene en viden omkring økologi og nøglehulsmærker. Og ligesom give dem en generel viden inden for køkken og hvordan man bruger madvarer. Mm. Når I så går i gang her, hvordan starter I så med jeres gruppe? Ja, vi starter om morgenen med at sige hej og god morgen og har I sovet godt og alle de her ting. Så deler vi os ud i vores grupper, så forklarer vi, hvad der skal ske sådan i løbet af dagen og hvad vi skal lave. Og så går vi faktisk i gang. Så kommer alle børnene og spørger, hvad skal vi så lave? Hvad er det nu? Men det er smadret sjovt og stille og roligt. Der er ikke noget pres på. Nu sagde du, at I skal instruere børnene. Hvad kan den instruktion gå ud på? Jamen, altså, nogen har jo måske lavet mad før, andre har ikke. Jamen altså, vi instruerer børnene i at lave de her madretter. Og vi instruerer børnene i, hvordan man begår sig i et køkken, og hvordan man bruger redskaberne, som vi fægter ikke med knivene, og vi adskiller grøntsager og kød fra hinanden, og sådan nogle ting, ikke? Og så instruerer vi dem generelt i relationer og det sociale i at være i et fællesskab. Hvad med køkkenhygiejne og sådan noget? Jo, bestemt også. Ja. Ja. Hvordan reagerer børnene så på jeres instruktion? Positivt. Jeg har ikke overhørt nogen, som har talt negativt om det, og de virker super glade for det. Hvordan er din egen interesse for mad opstået? Det startede, da jeg var barn, og jeg fik at vide, at jeg fik en fast maddag derhjemme, hvor jeg fik lov til at bestemme, hvad der skulle laves, og så var jeg med til at lave det. Og så synes jeg, at det er smadret sjovt, at man får lov til at prøve nogle ting af og smage en masse forskellige ting, så jeg synes, det er sjovt. Nu siger du netop smage. Når børnene nu har fået skåret deres produkter ud og fået det tilberedt,
Lærer de så også at smage på maden, inden de serverer den? Ja, det gør de. Hvordan har de? De har det fint med det. Vi fik fiskefrikadeller i går med torsk, og der havde de jo stået der med torsken og skulle skære den ud. Der var nogle af dem, som tænkte, eller som gav udtryk for, at det var der ulækkert og alt det lugtede og sådan noget. Men da først, at de fik smag på det, så synes de, det var rigtig lækkert. Fordi nu er det jo klart, at det her det går jo på, at I gerne vil lære børnene at lave sund mad. Hvordan er deres reaktion til mange grøntsager og i det hele taget det der sundhed? Jamen igen, jeg har ikke hørt noget negativt. Altså, jeg føler, at der er en velvilje for at lære de her ting. Og for at prøve at smage på en masse forskellig mad, som måske ikke er noget, man får hver dag. Og, jamen, jeg synes, at der er god positiv stemning omkring at skulle spise mange grøntsager og smage på fisken og de her ting. Tror du, de er, altså når de nu er kommet i den her madskole, tror du så, at det er nogen, der har inspireret dem til det, eller de selv har valgt at ville være med her? Jamen, der er nogle af børnene, som har været på madskolerne flere gange, som har valgt det igen. Og det synes jeg jo er dejligt, at så har de jo fået en positiv oplevelse. Og jeg håber da, at vi kan sætte et indtryk på dem, som siger, at vi har lyst til at komme igen og lære mere. Fordi et er jo at lave maden, noget andet er jo også, at der er jo mange andre opgaver forbundet med det. Det der med at holde orden og rydde op og vaske op. Ja, ja. Hvad siger de til det? De var lidt trætte af at vaske op i går. Men som jeg forklarede dem, så er det jo en del af at være i et køkken. Og hvis man har brugt noget, så må man jo gøre det rent igen. For vi skal jo bruge det igen i dag. Har du nogle særlige oplevelser fra madskolen, du gerne vil bringe videre? Det er fedt. Der er et helt specielt sammenhold. Børnene snakker på kryds og tværs, selvom de ikke kender hinanden fra starten af. Det er en dejlig stemning, og man er fælles om at lave det her mad. Hvad betyder det for dig selv at være med i sådan et projekt? Det betyder meget, fordi jeg tager det som en lærerig oplevelse og en udvikling i hvordan jeg omgås omkring børn. Og jeg vil bruge det i mit studie videre. Hvad tror du, at sådan en uge betyder for børnene? Undskyld? Hvad tror du, sådan en uge her på madskolen betyder for børnene? Oplevelser. Noget, de kan tage videre med sig. Der var nogen i går, som kom og fortalte, at de havde lavet mad til mor og far. Og så bliver man jo super stolt og siger, hvad lavede du så? Jamen, jeg lavede fiskefrikadeller. Nej, gjorde du det? Altså, jeg tror, at de tager oplevelsen med. De nye venskaber og selvfølgelig læringen, som de får herfra. Ja, fordi målet med det er det vel kort og godt at lære børnene noget om sundhed og bedre liv. Ja, ja. Jamen det er det. Ja. Kan du tænke dig at være med som instruktør igen? Jeg kunne godt finde på det. Ja. Det kunne jeg godt. Ja, det vil sige, at du kan godt lade budskabet gå videre til andre. Sagtens. Ja. Tak skal du have. Ja, selv tak. Lærke, du har valgt at komme på madskole her. Ja. Hvordan er det gået til? Godt, det er fordi, at jeg elsker at lave mad, så... Ja. Har du været med før? Nej, det er første gang. Ja. I laver noget morgenmad. Hvad har I lavet til morgenmad i dag? Der har vi lavet boller med nødder, rosiner og sådan noget. Ja. Vil det sige, at I har bagt bollerne? Ja. Det var fint, hva'? Hvad er så det, du er i gang med nu? Jeg er i gang med at rive sådan en... hvad hedder den nu? Muskatnød? Ja, til en pastasalat. Hvad skal I så lave her i dag? Der skal vi lave sådan en pastaret med noget tomater og sådan noget. Hvem er du sammen med? Jeg er sammen med en, der hedder Simon, en, der hedder Luna, og en, der hedder... Hvad hedder du nu? Hvad hedder du nu? Rasmus. Ja. Vi skal se, hvordan jeres ret ser ud. Hvor har I den henne? Den er her. Er I i gang med at tilberede den i gryde? Ja. Ja. Skal vi gå hen til den? Ja, det kan vi. Hvad er det, du er ved at lave her? Jeg er i gang med at lave en opbagsovs, tror jeg det hedder. Hvad skal retten hedde? Hvad hedder retten? Peters paskepenge. Ja. Hvad med pasta? Ja, det er fuldkornspaske.
Kan du sige noget om, hvordan du får lavet din ret færdig? Du har noget sovs der, og du har noget pasta. Og hvad mere skal du bruge? Så har vi kødsovsen her, der er i gang med at koge på svag varme. Ja. Er du vant til at lave mad? Ja. Og jeg har været på 2 madskoler før, og jeg har nogle madgækker hjemme. Okay. Hvad synes du om sund mad? Jamen, jeg kan godt lide det. Altså, jeg kan bedre lide vegetarlæsning end rigtig. De andre aktiviteter, I har her på madskolen, motion og sådan noget, hvad synes du om det? Det er sjovt, fordi at der får man lavet noget sjovt indimellem, som fodbold og fangler, imens man laver mad. Ja. Det, du nu lærer her omkring sund mad, er det også noget, du vil fortsætte med her efter? Mm. Ja, det er det. Og det har vi også prøvet at se på de andre gange, og jeg synes, det lykkes. Ja. Får du lov at bestemme, hvad I skal have at spise derhjemme? På min maddag, ja. Okay. Har du nogle særlige retter, du godt kan lide? Ja, oksekød med kartofler og sovs. Er det sundt? Ja, fordi at vi krydrer dem ikke helt vildt meget, så ja. Og vi bruger heller ikke helt vildt meget olie, så det er i hvert fald ikke det usønske. Når I nu har lavet den der sovs og de der ting til jeres ret, smager I så på det, inden I serverer det for jeres kammerater? Nej, fordi vi er en gruppe, hvor vi bare spiser det, altså. Ja. Og så spiser vi det bare i gruppen, så det gør vi ikke. Hvad betyder det for dig at være med i sådan en madskole? Jamen, det er sjovt. Og ja. Er det noget, du vil... Altså, de ting, du har lært her, er det noget, du vil fortsætte med at bruge? Mm. Og det har jeg også allerede gjort på de tidlige. Og vi har lavet retter og sådan noget derhjemme. Fordi jeg er hæfter. Og på et tidspunkt, så var der også en kusine, der havde, en af mine kusiner, der havde været på madskole. Så der lavede vi sådan en mega, hvor hendes familie og min familie, og så lavede vi 2 aftensmad. Så lavede vi en forret, en hovedret og en dessert, for det gør hæfte. Det blev en succes, hva'? Mm. Skal du være noget med mad, når du bliver stor? Ja, min drøm er at blive kok. Okay. Tak for det, og held og lykke med det. Tak. Ja, Mette, i forbindelse med madskolen har I jo altså lavet den her madbog eller opskriftbog. Kan du lige fortælle lidt om ideen i den? Jo, det er jo madbogen, som I ser her, som alle børnene får udleveret, når de deltager på madskolen. Og der er alle de opskrifter, de så skal igennem i løbet af ugen, hvor der som indgår, kan man sige, i det faste program. Men ellers er der jo opskrifterne, sådan hvis jeg siger lidt generelt, jo, så er de fleste opskrifter, som man kan se her, nøglehulsmærket. Så der er selvfølgelig godt med grøntsager i opskrifterne som udgangspunkt, og så er der tænkt over fedtstofindholdet og ja, sådan, så det er sunde ret. Men selve opskrifterne er jo udviklet, så de også skal kunne lave den, havde jeg sagt, uden instruktør. Og det har I ligesom beskrevet der, ikke? Ja, det er jo også meningen, at børnene, måske især de store børn, skal kunne læse opskrifterne selv og kunne gå i gang med det. Så det er selvfølgelig skrevet på en børnevenlig måde, og det er også skrevet på en måde, så at man kan finde de redskaber frem, man skal bruge først, og de ingredienser, man skal bruge først, inden man går i gang, så man ligesom kan planlægge det lidt, inden man går i gang med selve opskriften. Men ellers er det jo meget detaljeret skrevet, hvordan børn skal gå frem i forhold til at komme igennem opskrifterne. Jeg kan se, I har også sat tid på, hvor lang tid det tager. Det er det. Så der er jo, så programmet ikke skrider, kan man sige. Men det er jo vejledende, kan man sige. Det er jo forskelligt, hvor hurtigt de kommer igennem det i det enkelte gruppe. Hvad ligger der i køkkentips? Jamen, det er sådan lidt kokketips sådan til de enkelte opskrifter, hvordan man kunne gøre tingene på en lidt smart måde. Jeg så indledningsvis, at I havde en meget fin oversigt over samtlige opskrifter her. Mm. Vil det sige, at det er det, de vælger ud fra i de enkelte tilfælde? Ja, altså de vælger ikke så meget, kan man sige. De kommer igennem alle opskrifterne i løbet af madskoleugen, så det er jo 19 opskrifter, de kommer igennem i løbet af ugen. Men altså, alle de enkelte grupper laver alle opskrifter på nær om torsdagen, hvor opskrifterne bliver delt ud. Så der er program for det. Men altså en god håndbog, vi kan få med herfra.
så de kan fortsætte derhjemme. Ja, og så kan de jo få madbogen med hjem og også lave nogle af opskrifterne derhjemme, også når de er færdige her. Ja. Det gør de typisk. Tak skal du have. Hvad er det, I er ved at lave her? Vi er i gang med at lave spaghetti med kødsovs. Ja. Hvad gør du ved, hvordan laver du den der kødsovs? Jeg starter med at prøve at pakke bøf ned i, og så begynder at røre rundt i det. Så senere hen, så tager man peber og paprika i. Ja. Og så hvidløg og tomat. Og ja, så er der næsten egentlig ikke over nogle ingredienser. Så. Kødsovs, er det en yndlingsret? Ja, det er det. Det er det. Hvis der kommer ost på. Hvis der kommer ost på. Hvad er så det, du har der? Jeg vil lave sådan en mælkesovs-agtig. Ja. Hvordan har du gjort det? Ja, vi startede med først at tage noget 50 gram smør. Og så varmede vi det op, og så tog vi mælk i. Og så tog vi også noget mel. Og så, så begyndte vi at blande det sammen, og så blev det til sådan en underlig sovs. Ja. Nu skal den bare koge, ikke? Ja. Ja. Nu har I valgt at komme her på madskolen. Ja. Hvorfor? Fordi det er egentlig ret sjovt. Altså, det er sjovt at lave mad, og det er også sjovt. Altså, det er okay sjovt. Ja. Hvad synes I om sund kost? Nogle gange er det lidt strengt, men det er okay nok. Tror du ikke, det er noget, I kan vende jer til? Jo, det tror jeg nok. Det er jo sådan, at I laver flere måltider. I har et let morgenmåltid og her middag. Hvad har I til eftermiddagsmåltid? I går fik vi fiskefrikadeller med rugbrød. Ja. Var det til eftermiddagsmåltid? Ja. Okay. Nu skal I på en ekskursion. Nå, ja. I morgen. Ja. Hvad synes I om det? Det er lidt spændende, tror jeg. Jeg glæder mig ikke. I det hele taget, det der med sund mad og motion, hvordan har I det med det? Altså, jeg tænker, at man magter det ikke til at starte med, men man skal bare først begynde, og så bliver det bare lidt. Ja. Så det er bare. Det at være med på sådan en madskole, er det noget, I kunne tænke jer igen til næste år? Ja, altså grunden til, at jeg kommer, det er grund af min ven, og så elsker jeg også bare at lave mad og spise mad for den sag. Ja. Får du lov at lave mad derhjemme? Jeg laver faktisk ikke specielt tit mad derhjemme, men hvis jeg sådan nogle gange har lyst til at bage, eller bare sådan, så gør jeg det der. Nu har I fået sådan en fin bog. Kan det inspirere til, at I får lyst til at gøre det, når I kommer hjem? Ja, altså jeg kan godt huske nogle af dem, som jeg tænker mig at lave måske, når vi derhjemme. I hvert fald de sidste år, der var jeg på en anden madskole, der fik jeg også de der bøger, men så gad jeg ikke at lave de der retter, fordi det var alt for sundt, så jeg lavede bare hakkebøf hver tirsdag. Ja, tirsdag din maddag? Ja. Okay. Men nu har du fået nye idéer? Ja. Jamen, jeg vil ønske jer held og lykke med det. Tak. Tak. I er i gang med oprydningen. Ja. Hvad har I lavet af mad? Alt muligt. Det at rydde op og vaske op, hvorfor er I blevet tildelt det? Det er fordi, der er en af nogen, der skal det. Ja. Skiftes I ikke til det? Nej. Nogle gange hjælper vi hinanden. Ja. Men det er en vigtig del? Ja. Tak.